Hej, så er jeg tilbage fra lægen. Jeg indrømme, jeg har lidt ondt indeni, og det er sådan lidt gode og dårlige nyheder. Altså lidt dårligt, det er sådan, hvad jeg har sorteret lidt fra. Mit blodtryk har sænket sig en lille smule. Den ligger stadig 170 over 110. Og det var han ikke glad for. Han var lidt bekymret for, at det var så højt, og han synes, det skal jeg altså have ned. Og men indrømme, at jeg gik fra lægen med ondt i maven og ondt i hjertet, fordi jeg ved sgu godt, jeg havde ikke regnet med, at nu var det bare perfekt. Der er gået en uge, og så kører det bare. Men det gjorde sgu alligevel lidt ondt i, og det skræmte mig sgu en lille smule. Jeg sidder her med de her piller, som han mener, jeg skal tage. De indeholder også noget vanddrivende, som skulle hjælpe lidt på at få plakken og hjælpe på at få mit blod til at løbe lidt hurtigere i kroppen. Men jeg har sgu ikke helt, jeg kan ikke rigtig få mig selv til at skulle tage pillerne for imod, fordi jeg føler lidt, at jeg er på rette vej. Altså jeg har selvfølgelig sænket sig lidt siden sidste gang, jeg var hos lægen. Men det gør sgu lidt ondt indeni. Men jeg har sådan lidt, jeg tror, jeg hellere vil finde en naturlig løsning på at få det her ned. Jeg har en tid igen om 3 uger, og der har jeg et overbevist mål om, at nu er det blodtrykket, der faktisk får højt prioritet. Selvfølgelig har jeg ændret det ikke noget ved hele den måde, jeg spiser på, og den måde, jeg skal bruge min krop på, og det ændrer bare måske lidt mine tanker omkring det, og det skal jeg måske lige komme lidt væk fra. Men det gode nyhed, det var, at jeg havde smidt 4 kilo. Jeg er nede på 121 kilo, det går den rigtige vej. Også igen, selvom lægen siger, at der er jo roligt nu, der er jo lang vej endnu til de 94, som vi ligesom har sat målet for hinanden med. Jeg synes, uanset hvad, så er det den rigtige vej, og jeg kan allerede se nu, så er vi nede på 26 kilo, vi mangler mere eller mindre each. Så det synes jeg er rigtig godt. Men ud af det, de her 8 dage, dag 8, som det var i dag, har været fantastiske. Jeg har bare nærmest kunne allerede efter første dag mærke en fantastisk energi i min krop. Jeg har følt mig mere til stede, jeg har følt mig mere glad, jeg har følt mig mere ivrig for at gøre ting. Jeg farer rundt på min arbejdsplads, lige i øjeblikket jeg arbejder på, som er lidt valgramt, og mine kollegaer, som efter den her indgang en uge, efter Helle Thorning, hun trykker på knappen, er begyndt allerede at brokke sig lidt over, og snære lidt over nu, de skulle være lidt trætte, de føler sig lidt brugte og sådan noget, og jeg har været rigtig mange timer på arbejde, men jeg har en fantastisk overskudsenergi i min krop. Jeg føler bare, at der er en eller anden, der går og virkelig har lavet mit batteri op på en eller anden mærkelig måde. Og det har jeg sgu aldrig oplevet før, at have så meget energi, og så længe, fordi nu har jeg kørt en hel uge, og jeg er nødt til at gå morgentur, når jeg står op om morgenen, jeg er nødt til at gå aftentur, jeg er nødt til at bruge mig selv i løbet af dagen. Jeg kan ikke bare, så når jeg sidder her nu, falde tilbage i sofaen og tænke, det her, jeg ligesom skal bare sidde og slappe af. Selvfølgelig er jeg træt, det er mere en fysisk eller en psykisk træthed op i hovedet, fordi der sker rigtig mange ting, og mange ting, vi skal have styr på og sådan noget. Men fysisk har jeg det rigtig, rigtig godt. Jeg kan mærke, at min krop, den bare sprudler af energi, og jeg er blevet meget mere sulten. I førtiden kunne jeg gå hele dagen uden at føle mig sulten overhovedet. Men nu føler jeg sådan mere og mere sult, og min krop, min mave, den har daglige tordenvejr, fordi den vil have mere og mere mad. Og det er ikke fordi, jeg er sulten som sådan, men det er bare fordi, jeg kan mærke, at jeg skal bare have mere energi. Og der vil bare gerne suge en masse af den energi, som det her mad giver mig. Så jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg har valgt det her forsøg her. Og nu det vil sige, den første uge kan være rigtig hård, men jeg synes ikke, den har været hård. Jeg synes tværtimod, den har været inspirerende, opgivende, altså oplivende, fået mig til at føle, at jeg vil mere, altså meget mere det her, fordi hvad er det derude, der kan gøre det her fantastiske ved min krop, uden at spise kød, uden at drikke mælk, uden at spise æg eller smør eller noget som helst. Så det har jeg bare følt er en plusoplevelse. Jeg føler også, at jeg tænker meget bedre. Jeg har meget nemmere ved at huske ting allerede nu. Jeg har meget ved at koncentrere mig og overskue ting og være mere lidt på forkant med udviklingen. Og det er en helt fantastisk oplevelse. Jeg glæder mig virkelig til, at det her bare måske bliver vildere, eller bare sætter sig fast, og så bare bliver sådan en del af min hverdag. Fordi nu lægger jeg rigtig meget mærke til alle små ting, der ligesom ændrer sig i mig. Det er helt fantastisk.
Og så skal jeg lige sige tak til alle de mennesker, jeg har mødt på min arbejdsplads og andre steder, som lige får et klap på skulderen. Og også tak til de mennesker, som stiller spørgsmålstegn ved, at det jeg gør, at det var nok noget, de aldrig nogensinde kunne forestille sig selv at gøre. Der har været en del, og dem har jeg taget nogle snakke med, men jeg kører ikke et mål, at jeg skal omvende nogen som helst mennesker til det her, fordi det er noget, de selv skal tage en beslutning omkring. Det jeg gør ved dem, det er at vise, hvordan det ændrer mig, og så de måske kan se, at de piller eller det mad, jeg spiser, er måske ikke lige det bedste for den her sygdom, som lige går og tror på mig. Så jeg håber på, at med det jeg laver, og det forsøg jeg ligesom kører, og den jeg deler med jer her blandt andet, at kan få nogle mennesker til at se, som ikke allerede nu har taget beslutning om at lave det samme, som jeg gør, hvilket er selvfølgelig også er rigtig fedt, at de støtter op omkring mig, men også nogle andre mennesker kan komme ud til. Så derfor vil jeg da gerne opfordre jer til at dele det her, jeg har i gang med dem, I kender, fordi jeg er sikker på, at I kender nogen, som har behov for at tænke over den måde, de lever på. Fordi det vil godt være, at de tænker, jamen kød er jo fantastisk, det skal jo det, der skal få os til at leve og køre fantastisk, men det kan jeg bare mærke, at det er det ikke. Efter jeg har fravalgt alle animalske produkter og olier i min hverdag, jamen så kører det bare meget bedre. Jeg vil gerne gå tilbage til det, jeg ligesom startede med de her piller her. Det skræmmer mig en lille smule. Det var noget om. Det skræmmer mig måske rigtig, rigtig meget. Og så jeg har ikke den bedste dag i dag. Jeg håber virkelig. Jeg har haft en god snak med Kasper. Og vi har lavet en lille plan omkring det her, og den vil vi prøve at følge. Jeg tror, at jeg har en tid igen, som sagt, om 3 uger hos lægen, hvor vi skal have testet blodtryk igen, og der mener jeg, og der lover jeg, at der skal der virkelig være en ændring på banen der. Men det bliver ikke ved den her. Ikke den her omgang. Men jeg er virkelig glad for, at I gider at følge med, og jeg håber virkelig, at vi deler det her til alle, I kender, så vi kan komme ud og få vist det her. Det er så godt. Vi ses.